Hej og rigtig hjertelig velkommen til Let's Play Fenton Forest episode 12. Vi er blevet færdige med at høste vores Mark 1, og den er kørt i hus. Og vi har fået sprøjtet vores Mark 2, hvor vi har sået sojabønner på. Og så skal vi have sået vores Mark 1 selvfølgelig. Og jeg tænker, at vi skal have sået raps på den. Og vi skal, fordi vi skal have nogle afgrøder, der giver nogle gode penge, for vi vil rigtig gerne have købt mark mere, sådan så vi kan få lavet nogle høballer. Og så har vi selvfølgelig også, vi har fået et nyt mod, der hedder Tool Display, og så det kan I se nede i bunden her, der kan I se højden på, hvad jeg kører her, hvor, og hvor nogle grader. Man kan se, at den er cirka i 0 eller 0, sådan cirka der. Så passer det. Når man skal køre med, hvad hedder det, på enten en frontlæsser eller en wheelloader her. Så har vi fået rundt ud af, og jeg vil køre med, at vi skal ikke have menuen frem herovre. Hvordan jeg får den væk, det har jeg også fundet ud af. Det tog lidt tid at finde ud af, men jeg måtte se nogle videoer, og så fandt jeg frem til det. Så det vil jeg også køre med. Og så har vi solgt vores møgspreder, fordi den får vi brug for lige nu. Og så har vi solgt vores vandvogn. Og tør mig om ikke vi har fået en ny vandtank eller mælketank. Nu tager vi lige den her med ned, fordi vi skal have nogle råballer. Nej, det skal vi ikke, for det har vi faktisk. Vi løber. Vi skal have nogle stråballer til vores køer. Men det ved jeg forresten, de ligger klar dernede. Så vi render ned og ser til det. Jeg tænker faktisk også, at vi skal have solgt noget af vores oat, fordi vi har faktisk rigeligt. Men nu render vi lige ned til vores tank her. Den står her, og jeg har valgt den i sort. Man kan også få den i krom. Den er mega lækker. Så den skal vi have spændt for vores lastbil, og så skal vi finde ud af, hvor vi får vores mælk. Men det kunne godt være, at vi lige skulle sætte den lidt længere ind til siden, så vi har stået ordentligt her. Den er jo... Ja, det vil jeg helst ikke sige. Jeg går lige ind her, så der. Gå frem igen. Så. Af med den, og så kører vi hen og... Den er på. Så tænker jeg faktisk, at vi skal have solgt på at sælge noget af vores mælk og se, hvad vi får for det. Så vi får nogle gode penge for det i hvert fald. Så skal vi have hentet noget vand selvfølgelig til vores byer, fordi det er ved at være tid til det. Super lækkert træk her. Og det er den standard, der ligger ind i spillet, jeg har taget. Jeg tror, vi tanker mælk her. Nej, det ser ikke sådan ud. Eller gør vi? Jo, der er et eller andet her. Der er en trigger. Herind. Nu ser vi lige, om jeg kan trykke på. Jeg kan lige bruge menuen. Ikke. I hvert fald ikke her. Tanker mælk. Eller hvad? Nu må vi lige ud og kigge. Hvad er vi skal åbne døren herinde? Kan vi hælde? Ah, det er derfor, vi køber dyr. Okay. Så er det i hvert fald ikke her. Og det er nede. Godt. Og så må vi jo skrue om bagved. Her der hælder vi vand af. Og det næste sted, det er ø. Nu er her energi. Det er kun en slurry, vi kan få her. Det er det. Og dalen får vi så vores mælk ud hen. Vi finder nok ud af det. Et eller andet tidspunkt. Ja, det er det, jeg har kørt over i de her... Ej, det kan passe. Ja, vi må have og kigge. Hvad er det her for enden? Det er det. Den er lige der. Nu skal vi bare bakke den... Høj, jeg kan ikke se, hvad vi laver. Kom igen. Nu skal vi lige bakke til her. Sådan.
de er alt for ivrige, at det går ikke så godt. Ja. Vi kan lige passe på, at vi ikke skræmmer det hele her. Sådan, 20.000 liter mælk. Ja tak. Dem vil vi godt lige prøve at sælge. Og så kan vi lige gå imens ind og kigge. Det var der, det var der, hvor vi kan få det holdt henne. Ned her. Og mælk har vi lige der, og så trykker vi på den 1500 Benton Mill. Så må vi se, hvor den ligger henad. Så tager vi lige kortet. Fenton Mill, det er sådan godt og vel midt i det hele, der er opad. Det er ud til. Og først, så det kommer vi her at købe. Hvad gør vi? Kør op der. Sådan skal du bare køre op til shoppen. Ned igennem byen. Nej. Åh, det er da helt tosset der. Vi bakker. Så den biber. Vi kører op til shoppen, det ved vi. Så kan vi tage den anden vej tilbage. Og 1500 per 1000, jeg synes, var jo faktisk kun 30.000. Det er faktisk ikke det store, jeg har. Nej, også manure, eller møg. Manure og slurry, vi skal have, vi kan sprede på vores mark. Når jeg har været op med det her, så skal vi i gang. Så skal vi have sat i gang med at så. Vi skal have sået noget raps. Det kan vi lige så godt, for det har jeg, tager vi en high worker til. Og så kan vi lave nogle af de andre ting her imens. Okay, skal jeg lige se igen. På den vej der. Vi kører den her vej, og så ser vi. Hvorfor det? Og vores mark der, 2, den er godt i gang, kan jeg se, det er den vi har til højre der. Og den mark, den ligger bagved, jeg mener det er mark 8. Den vil jeg rigtig gerne have til noget græs. Vi får lavet nogle høballer, eller hay bales. Jo, høballer. Så vi kan, vi har noget at fodre vores køer med, fordi de er godt nok sulten. Der går noget til. Og vi har faktisk næsten ikke mere. Jeg har fodret dem en gang, og så de, vi har til et stykke tid, men vi er ikke ved med at... Men den mark, den koster jo, hvad er det, 400.000, så vi skal have lavet nogle penge i en fart, hvis vi skal købe den. Nu skal jeg lige se ind og kigge, hvor vi skal op ad her. Det er bare her. På vej tilbage, så skal vi selvfølgelig have noget vand med til vores dyr. Jeg fylder hele vejen. Det er godt, det ikke kommer nogen kørende. Det er jo bare tidligere om 7:30. Tidligere er det sådan set heller ikke. Så kommer vi til shoppen. Nu skal jeg lige kigge. Igen. Jeg tror nok, vi skal op ad her. Yes. Op til det næste. Wow. Nej, den er svær at styre den her. Nå. Så, væk med det kort. Så tror jeg, at vi snart kan se. Den er lige der. Yes. Så skal vi gerne lige have i hvert fald 30.000 for det. Benton Mill. Bare lige se, hvor vi læser det af hen. Vi skal gå derop. Der vil den. På rampen her. Det er roligt. Vi kan i hvert fald læse af, så vi prøver. Det var ikke der, det var den der. Nu skal vi lige have omtaget i det der. Nu skal vi lige se, hvad vi får først. Det er mest vigtigt. Først 15.000 var hjemme. Så vi får 30.000. Og 32 måske. 31.000, 32.000. 31 blev det til. Skal vi lige igennem her. Lige ind og untagget den der. Sådan. Og så skal jeg lige ind på kortet igen, for jeg skal lige se. Nå ja, vand det var jo i vores bag. Men der ligger et eller andet sø dernede også, kan jeg se. Det er lidt længere ned ad gaden. Vi kan bare give den og tage noget vand der. Den må så ligge på
højre side her. Selvfølgelig, hvis vi skal ind igennem alle de træer der, så kan vi komme ind her. Vi prøver lige at tage en afstikker her. Se om vi kan komme ned til det vand. Det er ikke lige sådan, vi gør det. Vi må lige bakke, uden at gå ind på andres marke her. Kommer de efter os. Og det giver vi ikke. Og det var ikke lige sådan, vi kom ind til den. Det kan være sådan, at vi kan komme ind på marken, men det var ikke sådan, vi kom ind til vores vand. Ja, det er ikke vores. Kom ned her måske så. Det kan vi. Der kan vi godt bakke ned. Der er noget om på den anden side, der er en sti ind, kan jeg se. Gør lige her rundt og kigger. Der er noget herovre. Der kommer noget ned. Nemmere måske. Der er der en kæmpe kant på dernede, så det er heller ikke. Ikke lige frem. Det er ikke det bedste. Men vi prøver sgu lige. Det må vi ikke sige. Eller det ved jeg faktisk ikke. Det er nogle af de der reality-programmer der, så må de jo sige alt. Ikke censureret eller noget som helst. Prøver vi lige her om lidt. Åh, vi skal godt bare gå ud til det der. Øj. Sådan. Jeg synes godt nok, jeg har svært ved at styre den lastbil her. Med den regel på. Længere ned nu. Jeg lægger alt for langt lige. Vi ser, om vi overhovedet kan. Vi skal have alle tre hjul i. Nå. Det kan gøre. Nu får vi den lige den fyldt op med vand. Og så skal vi tilbage til gården. Så er jeg på vej ind på gården igen. Med 32.000 liter vand, og vi får lige fordelt dem ved vores dyr. Ja, vi kører rundt her under noget. Hvor er vi skal, jeg kan aldrig, jeg kan ikke huske, hvordan vi skal lade sig hen. Er det her? Hvordan er det her? Yes. Fylder op. Jeg tror faktisk, vi har svigtet vores grise lidt. Med hensyn til foder, så det skal vi også have gjort noget ved. Men først og fremmest er vi nødt til at tænke på vores køer. Vores kyllinger, de skal ikke have. De skal ingen vand her. De skal kun have noget hvede. Nå, det var ikke meget, de skulle have. Så bakker vi. Sådan. Og det gør jo ikke noget, at vi har lidt ekstra vand stående, fordi der går jo lidt tid endnu, inden vi har. Hvad hedder det? Inden vi har så meget mælk, at vi skal have solgt det igen. Der. Nok have en ordentlig chat. Så er der også hestene selvfølgelig. De tager godt fra her. Vi ser, hvordan det ser ud. I mangler straw. Ja, det skal vi også have fikset. Vi fik, hvad de kunne træde. Bakker vi lige. Næste. Så er her. Og det er dem, der fik vand. De har i hvert fald fået. Det har de også. Det har de fået samtidig åbenbart. Nå, fint nok. Så er vi færdige med at give dem vand i hvert fald. På den her omgang. Så vi parkerer simpelthen traileren hernede ved siden af de andre. Der bagved. Hvis vi prøver det. Og simpelthen sådan her. Hvordan? Kastet den rundt. 18 tons vand i. 18.000 liter. Så kan den nemlig holde der. Jeg er ikke så god til at bakke med den her. Det er lidt træls. Vi skal have fat i vores stormaskine, og vores John Deere, den holder herinde.
med tvillinghjul på. Og så skal vi over se, om vi har husket at fylde vores såmaskine op, men det kan jeg ikke forestille mig, at vi ikke har. Og jeg vil have sået noget raps op på den mark deroppe. Den er fyldt op. Åh, shit. Den skal ikke tømmes. Nu skal jeg lige bruge den der igen. Nå, så må vi fylde. Det var en buk, om man vil. Jeg kom til at trykke på de forkerte taster. Det kan også ske. Så kan vi bare fylde den op igen. Vi må nok køre rundt med den. Den ser lidt op, når vi kommer i nærheden her. Det gør den op. Fertilizer. Nå, vi skifter. Nu gør jeg det igen. Og det er den der, jeg skulle have fat i. Ikke så græs, vi skal på. Granola. Sådan. Så skal vi bare have en fylde op. Det må du gerne gøre med hans rundt. Ja tak, så hurtigt som muligt. Så vi kan komme videre i teksten. Om det går nok. Så kan jeg se, hvad der sker, når man dummer sig. Men der er nok ikke nogen, der har fyldt den helt op, ellers har han smidt den ud for døren også. Det kan nok være noget. Jeg render ud og kigge. Der var forresten et mod mere, jeg havde skulle have installeret, men det tror jeg faktisk er gået lidt i glemmebogen. Eller det er sådan set ikke et mod. Det er det her... Autostart, det skulle vi også køre med. Men ved I hvad? Det går vi lige ind og sætter tænderne sammen, fordi det kan vi gøre herinde. Og vi skal lige have den der væk. Væk med den, inden der. Fordi det er faktisk ikke et mod. Det er herinde. Automatic engine start on. Sådan. Off, så skal vi selv. Og vi har faktisk også det her Real Dirt mod, der er også installeret. Selvfølgelig hvis der er nogen af jer, der sådan lige ikke lige forskriv, fordi så skal jeg nok se, om jeg ikke kan finde link til her. Og det her, det er det, det er det, det ja. Det er sådan, vi hopper ud så. Kører traktoren stadigvæk. Og så skal jeg lige huske, hvad for en knap er det, jeg skal bruge. Det kan jeg ikke huske nu. Det var den der. Sådan. Åh, vi skal lige starte den først. Så er vi ved at være fyldt godt op. Ikke helt, kan jeg se. Sådan, vi skal lige have sidst med. Så fandt vi også lige ud af det. Yes, så er vi fulde. Altså, såmaskinen er fuld, ikke mig. Nå. Vi skal op og så noget kanoler, og så skal vi, hvad hedder det, vi skal have læsset noget, er det det vi skal, det kan vi se, jeg har lavet en plan, nej vi skal have noget sport til vores køer allerførst, det var det vi skulle, jeg er nødt til at skrive op hvad jeg skal, for ellers så glemmer jeg det, jeg bliver simpelthen så ivrig. Tilbage her. Så tænker jeg måske, at vi kan få kørt gylde på, når den er på Growth State 1. Ja, for vi har faktisk temmelig meget gylde. Og det prøver vi, men det bliver nok først i næste episode. Så starter vi der. Yes, den kører. Så hopper vi ud og ned. Åh, vi ikke stå i vejen. Og ned og få fat i vores... den anden traktor, så vi kan få hentet noget bro. Så er jeg tilbage på gården, hvor jeg skal have fat i vores fant, som vi lige skal hente over, hvor hente vores straw blower, og den skulle rigtig gerne være fyldt op. Det er den også.
Så er der lige en ting, jeg kommer i tanke om. Det er, at det var ikke det eneste ting, vi skulle spille med. Det var det her menuværk. Vi skal faktisk også spille med noget andet. Vi skal spille med, at vi skal starte motoren selv. Den står vi fra her. Og så kan jeg lige fortælle, at det der Real Dirt mod, det har vi også. Hvis nu, eller det har jeg også gået til, eller downloadet. Hvis nogen af jer mangler et link eller noget, så skriv endelig. Men nu hopper jeg ud af den, så kører traktoren stadigvæk. Så skal jeg huske at slukke den. Og starte den igen. Så vi kører herover. Og vores køer. Vi har nogle spor. Og de har været i gang med at så raps op på mark 1. Og når det er på growth state nummer 2, så tænker jeg, at vi skal have... Nu kan vi lige give noget hest med noget først. Så tænker jeg, at vi skal have givet det noget gylde. Hvordan? Nu må jeg se, hvor meget vi tager. Vi tog ikke så meget. Vi lige har en at vende. Rigtig fint. Og nu starter vi bare med at give dem med det samme. Inden en trigger, hvem var der? Så kan vi lige så godt få fat i vores lille loader, for vi skal ned og hente noget mere baller, kan jeg se. Og bare fuld gas her. Vi stiller den her ud, fordi så skal vi lige sætte vores billoader. Holder den her motoren og holde ud. Bilæg. Så her skal vi lige have fat i den her bale fork. Har vi her. Her er motoren. Vi har den her bale fork. Og her. Og vi på. Den er 29 cm over jorden, kan jeg se. 0,29 meter, det er også sandsynligt 29 cm. Vi går ned og henter nogle almballer, ikke høballer. Almballer. Og så fandt jeg ud af, fordi det der manure, der ligger derinde, det er faktisk fra hestene. Jeg troede faktisk ikke, at de producerede manure. Manure. Møg. Men det gør de. Det mener jeg ikke, de gør standard, men det gør de i hvert fald på det map her. Og vi har en hel masse manure, vi skal have skovlet op og solgt. Og det gør vi med vores pilots fork, den kan nemlig også tage det. Den prøver vi lige at se, om vi kan komme op med den. Nu må vi se, hvor meget vi kan få med det her. Nu er det hele vælter. Noget vælter, kan jeg se. Der er den lille plads i den, måske. Ah. Og noget kan det, ja. Nå. Det går ikke lige så godt, det her. Det er den ikke med. Så må vi lige igen. Ja, kun lige til øl, der har. Hvordan? Det ligger garanteret på rigtigheder. Åh, nu skal vi... Hvordan? Det gør det nu. Det kan ikke ske i går. Nå. Det må vi se til, når vi kommer derhen. Nu skal vi først frem til at putte noget i. Og ja, lad os nu se, hvor meget de tager. Jeg kan til at tage en hel del.
og gå ned. Og dem. Den hopper jeg der. Oh. Ah. Det er ikke særlig kønt. Giv dem af her, da. Jamen. Det er da rigtig dumt, den der. Jeg prøver at se, om vi kan få den spidt af på en eller anden måde. Kan vi ikke bare sådan lige? Nå. Det kunne vi sådan der så. Vi kan vælte den. Sådan. Sådan. Nu ser vi lige, om vi kan få den smidt op i på den her. Jeg må ikke, det går. Ja, det ser ikke kønt ud, men det er sådan, vi gør i dag. Det lykkes. Gør det ikke. Nej. Det var ikke i dag, det skulle lykkes for os. Jeg går lige en gang til det. Og ned med dig. Sådan. Sådan. Og nu med den der. Luk motoren og hop ud. Og den her. Start motoren. Nu bakker vi. Nå, nu er vi også fast. Sådan, det gjorde vi ikke lige. Og der stiller vi derhen. Sådan. Og så kigger vi der lige til dem og ser, hvordan det ser ud. Kør. Nå, vi mangler der også vand. Så vil jeg lige give dem. Mangler de det alle sammen? Nå, vi lige tænke på. Det går fint det her. Det kan godt være det, fordi jeg har måttet klippe lidt i optagelsen, fordi at den gik i gang den ene gang, så det kan godt være det derfor, de ikke har vand. Så det er nok en fejl. Vi fik i hvert fald noget spor. Det tjekker vi lige op på, men skal lige selvfølgelig have den her fyldt op, så jeg kører lige her ud igen. Så jeg kører lidt lille smule længere ud den her gang. Sådan. Op motoren, hop ud. Jeg fandt frem til fejlen. Det var simpelthen mit safe game, der var lidt fucked up, fordi jeg ikke fik startet optagelsen den ene gang, da jeg var i gang, og så måtte jeg gå tilbage og tage et andet safe game, og i det der havde den så ikke hentet vand eller videre. Men det er der styr på nu, og alt er tilbage som normalt. Det eneste, det er selvfølgelig, hvis man I har bemærket det, ellers så vil I sådan set kun bemærke det, når jeg siger det. Så
alt er tilbage igen, og ellers så skulle jeg lave hele optagelsen om, og bare for at erkende over for jer, at jeg havde lavet en fejl, og det gør man, fordi så slap jeg for at lave det hele om. Og der er styr på det, og vi er tilbage igen. Og I kan se vores kigger her, har alle sammen. Ja, i vand, der er styr på det. Men vi skal lige have fyldt den der balle, har løjser derop. Jeg kan lige se, hvor meget hun øerne her endnu. Prøv at sætte ingenting, så vi skal bare have to baller med. Vi har fyldt den op. Den kan se der med tre, der det var lidt bøvlet. Tager to. Sådan. Det er nemmere at læse i også. Og så skal vi jo i gang med noget læsning af noget manure, eller manure, og se hvad vi kan få for det. Det er jeg lidt spændt på. Og det kan vi sætte op på VGA'en. Vi fylder lige den her. Den er den sidste dollar. Det er sådan. Ja, det lykkes. Så kan vi køre den væk. Ja. Det er sådan set ikke, for vi skal op og have vores anden. Vores silage fork, og den kan man også bruge til manure. Møj. Ja, den er jo lidt bare langt nok ned. Så. Jeg har lidt svært ved at styre tingene i der. Jeg kommer lidt ud af træning, tror jeg. Sådan. Så kører vi simpelthen bare om på den anden side her. Yes, om bag ved mig. Så holder vi her. Hvor er musen her ud? Nu skal vi over og have fat i traktoren her. Hvordan skal vi gøre plads? Så skal vi færdig vores lastbil og vores vogn. Der er den til. Den skal holde herom. Og vi har haft møgspreder stående, den har vi solgt. Fordel for at få en stor vandtank, og man kan være mælk i os. Og vores gyldevogn, den har vi selvfølgelig stadigvæk, og den skal vi så forhåbentlig bruge. Og regner med, at vi skal bruge i næste episode. Sådan, af med den. Og ind og parkere traktoren. Så er den selvfølgelig herind. Vi har også parkeret vores lastbil. Vi er de med at sælge møg. Man lurer. Manure. Jeg ved ikke, hvordan man siger det. Helt korrekt. Jeg ved også lige meget, I ved, hvad jeg mener. Ud til lastbilerne, og så skal vi selvfølgelig lige have koblet den der af. Der. Koblet af. Og rundt. Yes.
jeg holder den til. Ja, hvad der? Det var lige optimistisk nok, kan jeg se. Så, rundt om hjørnet. Nu drejer vi lige rundt om den her, hvis vi skal det så nemt for os selv som muligt. Ledes. Sådan der, sådan. Så holder vi der. Og på motoren hopper vi. Så jeg ved ikke, om jeg skal lave en timelap med det her. Det skal jeg lige på. Så er vi ved at nærme os vegan i hvert fald. Jeg skulle gerne ligge her til venstre for os. Og vi har fået det 42.000. Altså 42 ton. Og det kan vi læse af her. Og vi får penge for det, det er en ting. Det næste det er, at vi får jo også digistate ud af det. Altså det der biprodukt, som man kan bruge til at gøde med. Problemet her er så, at vi får ikke penge for det før til midnat. Så hvor meget vi får, det ved vi ikke endnu, men det ser vi. Det var så det, hvad det kunne blive til i den her episode. Hvis I kunne lide, hvis I kunne lide episoden, så smid da gerne et like. Og hvis I gerne vil se mere, så tryk på abonner. Og skulle I sidde inde med en kommentar eller et spørgsmål eller et eller andet, så stille I det bare. Jeg skal nok svare så godt jeg overhovedet kan. Ikke alt jeg kan svare på, men jeg skal gøre mit bedste. Ellers så er det sådan set igen at sige en tusind tak fordi I så med, og kan I have en fantastisk dag.
Vi ses i næste episode. Hej med jer.